Vi står her sammen med Gitte ude foran kolonihavehuset, hvor der er blevet solgt dobbelt så meget flæsk. Hvad tror du, der er årsagen til det? Jeg tror, det handler om, at det er en tradition, og så handler det om, at vejret har været fantastisk, og når man har fået en masse at drikke, så er det godt med noget salt og noget fedt. Og så laver vi maden helt fra bunden. Der er ikke noget med pulversovs og frityrestegt fedt eller flæsk. Det kører simpelthen ligesom man laver det hjemme i sit eget køkken, og det smager fantastisk. Hvad er gennemsnitsalderen for de gæster, der kommer her? Jamen, det er svært at sige, fordi det er unge og gamle og familier, og så det er meget bredt. Det er hele vejen op. Så kan du fortælle os lidt om stemningen her til aften? Jamen, der er en fantastisk stemning. Der har været kæmpe ryk ind, og vi har simpelthen bare ligget vandret, men der er ikke nogen, der har manglet mad, og vi har kunnet følge med, og der er bare gang i den. Hvor meget tror I er lavet af stegt flæsk? Men jeg tror, der er bestilt ca. 1,6 tons flæsk hjem, og vi lavede mad til alle hjælperne i onsdags, og der lavede vi omkring 1.600 portioner. Og torsdag lavede vi omkring 600, og i går var vi oppe på omkring 1.200 portioner. Og jeg ved ikke tallet for i aften, men det er i hvert fald over 1.200. Det var alt for kolonihavehuset. Medarbejderne er glade, og stemningen er helt i top.